Goddag og velkommen til Franciscas Fysikshow. I dag skal det handle om det synlige spektrum. Det synlige spektrum er den lille del af det elektromagnetiske spektrum, som mennesket kan se med det blotte øje. Det starter ved bølger med en bølgelængde på ca. 400 nanometer, som kan ses som violet farve, og slutter ved ca. 700 nanometer, hvilket kan ses som en rød farve. Hvidt lys, som vi kender det fra f.eks. en lampe, indeholder alle de forskellige farver, men det er først, hvis man bryder lyset, at man kan se dem tydeligt. Og det skal vi prøve i dag. Formålet med forsøget er at undersøge hvidt lys og bestemme bølgelængderne af farverne i det synlige spektrum. For at lave forsøget skal man bruge en lampe, et gitter og et stativ til at stille det hele på. Det er vigtigt, at det alt sammen står vinkelret på væggen. I vores forsøg er afstanden mellem gitteret og væggen 17 cm. Gitteret har 600 spalter per millimeter, og det vil vi gerne omregne til nanometer, og det gør vi ved det, man kalder gitterkonstanten. Så skriver vi 1 divideret med 600 gange 1 million, og så får vi 1666,667 nanometer. Eller hvad hedder det? Spalter per nanometer. Så kan vi gå i gang med forsøget. Vi lader lampen lyse igennem gitteret og ser med det samme, hvordan lyset bliver brudt og hele det synlige spektrum ses på væggen. Den hvide plet kaldes for centrumspletten, mens farverne opdeles efter ordner. Her kan vi svagt se 2 ordner på begge sider af centrumspletten, men man vil nogle gange kunne se langt flere ordner. Hver orden består af et synligt spektrum og navngives efter, hvor tæt de er på centrumspletten. Midten af denne tegning af centrumspletten også kaldes 0. ordenen. Dem på hver side af 0. ordenen er første ordner, de næste er anden ordner, osv. Vi lægger en lineal i midten af centrumspletten og måler ud til, hvornår de forskellige farver begynder. Den violette farve begynder ved 10 cm fra centrumspletten, den blå ved 11,6, den grønne ved 13,7, den gule ved 16,5, den røde starter ved 20,1 og slutter igen ved 22,3. Nu har vi målt alt, vi skal, og det er nu tid til at regne. Det første, vi skal regne, er afbøjningsvinklen for hver af farverne. Afbøjningsvinklen er den vinkel, der dannes, hvis man tegner en trekant mellem centrumspletten, der hvor man har afmålt farven til, og gitteret. For at regne vinklen skal man bruge en formel. Det er den formel, der står oppe i hjørnet. Det er tan til minus 1, også kaldes arctan, divideret, eller parentes, x divideret med a. Og det giver så afbøjningsvinklen. X er afstanden mellem 0. orden og den farve, man tager udgangspunkt i, mens a er afstanden fra gitteret til væggen. Hvis vi laver et eksempel med den violette farve, kommer det til at se sådan her ud. Vi har altså 10 som vores x-værdi, fordi det var den afstand, der var fra 0. orden, den violette farve begyndte i centimeter, og 17 som er afstanden fra gitteret til væggen. Tilsammen får man en afbøjningsvinkel på 30,46 grader. Den information kan man bruge til at udregne bølgelængden, men i virkeligheden det vi gerne vil nå frem til i den her opgave. Det gør vi ved at bruge gitterformlen. Gitterformlen den hedder n gange lambda er lige med d gange sinus til afbøjningsvinklen af en given orden. N det er ordensnummeret, og i den her opgave der hedder den 2, fordi vi har taget udgangspunkt i anden orden. Det næste tegn, det var det jeg kaldte lambda, og det er det der også betyder bølgelængden. Og det skal vi have isolere, fordi det er det vi gerne vil nå frem til. D, det står for gitterkonstanten, som er det vi regnede i starten, og den regner vi frem til at være 1666,667. Og til sidst, der har vi som sagt afbøjningsvinklen, som er det vi regnede lige før. Den fik vi jo til 30,46 grader for den violette farve. Og hvis man isolerer lambda og sætter alle de informationer ind, så kommer den altså til at se ud, sådan som jeg har skrevet ned under med den violette farve.
Så er der bare tilbage at trykke enter. Og det resultat, der kommer nu, det kommer i nanometer. Og det gør det, fordi at vi har omregnet gitterkonstanten til nanometer, som var det, vi gjorde allerførst. På den her side, der har jeg listet de værdier for teorien. Og så de værdier, som vi er nået frem til. Og jeg har lavet sådan et fint farvesystem, så de lille værdier passer til de lille værdier, de blå passer til de blå, osv. Og man kan se her, at de ikke stemmer helt overens med, men at de er sådan nogenlunde tæt på, og i hvert fald inden for de intervaller. Altså, hvad skal man sige, det interval, der hedder grøn, og det interval, der hedder gul, og så videre. Så man vil sige, at de er nogenlunde okay. Forskellen har nok skyldes, at det var ret svært at aflæse, hvornår de forskellige farver starter og slutter. Og det er det, fordi vi har at gøre med et kontinuerligt spektrum. Hvis det havde været et lille spektrum, havde det været lidt nemmere at aflæse, fordi der så, hvad skal man sige, er en mindre overgang fra starten af farven til den slutter. Her kan man altid diskutere, hvorvidt den her farve den er blålig, eller om den er mere violet. Så derfor kan det være lidt sværere. Det var alt for i dag. Håber I ser med næste gang.